Danny Peterson, hvad synes du om Wakefield? Hvem? Bo Sørensen, hvad synes du om Ace of Base? Det er meget stille og roligt. Det er nede på jorden. Det er kedeligt. Danny, hvad synes du om Aqua? Jeg synes, at Barbie den holder for hårdt, altså. Og så synes jeg, hun skulle have noget lige i... Okay. Bo, hvad synes du om Days? Jeg ved ikke, hvem de er. Velkommen til et program, som i den næste times tid kommer til at stå i dødsmetal musikkens ånd. I'm gonna find me another way to end my living somehow. I'm gonna succeed. I'll have to burn my past, let everything go. I'm gonna bleed. No more dreams, no more lies, only the present is the way ahead. Mama said the future is obscene. I'll end up dead. I don't regret. I won't repent. The first day in the rest of my life, things are working out. I'm ready to go. Belongings exchange to the liquor I need. No turning back. My ways, my means, the poison's all picked with the uttermost care. No chance for nothing or nobody to interfere. No doubt in my mind. I'm on my way. Away from everything. No reason to stay. As I lie here in my deathbed, I reflect among the lives I have. I guess nobody expected me to change. Now it's too late. I don't regret. I don't repent. The last day in the rest of my life, I'm going downhill, is now complete. The final chapter printed in my entrails for those who want to read. A favorite blur was called thoughts, now only nothingness with a twist. But I'm not dying, I just cease to exist. thing is, we both realized that we didn't have that much time. I accepted him. Who he was. Som sagt, lige inden musikken, som vi har hørt her, så har vi fået gæster i studiet. Vi har fået besøg af Danny Peterson og Bo Sørensen, som begge to er bandmedlemmer i et, hvad skal vi kalde det, halvt lokalt band og halvt ulokalt band. De hedder Compulsory, og hvad musikken måske også antyder, så er det altså en genre, som mange medier måske ikke beskæftiger sig så meget med, som de måske egentlig burde gøre. Det er dødsmetal. Velkommen til, skal man måske sige. Tak. I spiller dødsmetal, og I gør det i bandet, der hedder Compulsory.
Fortæl lidt om, hvad er Compulsory for en ting? Bortset fra, at I hedder Compulsory. Jamen, så er vi vel sådan en band, der spiller, som du siger, sådan noget ganske grum metal. Nu vil vi jo helst ikke, vi vil jo godt starte med at sige, at vi vil ikke sætte os selv i bås som dødsmetal jo. Fordi vi synes jo bare, at vi spiller en grum metal, der er en blanding af alle mulige af de grumme stilarter, som der nu måtte være. Men selvfølgelig for lægmand, der er det selvfølgelig bare dødsmetal. Okay. Godt. Og hvem er så Compulsory? Hvem er bag navnet? Det er jo de forskellige medlemmer af bandet. Altså Danny og mig, og så Morten, Frank, Michael. Forskellige musikere i bandet. Mm-hmm. Jeg skal lige sige, at det måske er tilføjet, at det er kun 20% lokal band, for det er faktisk kun Frank, der er her fra byen af. Okay. Ja, stadig. Det er kun ham, vi får lov til at spytte efter på gaden efter det her program. Okay. Han er ikke vågnet op og flyttet endnu, men det gør han nok. Så 5 unge, positive mennesker, som samler sig sammen og beslutter sig for at spille dødsmetal. I stedet for at hænge på gadehjørnerne og lave kriminalitet, så spiller vi simpelthen bare metal. Altså. Ja. Hvordan opstår sådan noget? Hvordan finder man sammen og bliver enige om, at man skal spille dødsmetal? Ja, først går man på højskole, ikke? Jo, Og så så bliver ringer man Mads Beyer. Ja, der tror man pisse fuld. Ja, og så spiller man, og så lyder det sådan cirka. Og så efterhånden, som tiden går, så finder man ud af, at det skal lyde lidt anderledes, og der skal lægges lidt mere i det, ikke? Så lægger man Beyeren på hylden, og så øver man. Det vil sige, I har alle sammen mødt hinanden på en højskole? Undtagen af Franke der, ham importerede jeg. Okay. Ja. Så fandt de ud af, at ham kunne I også godt. Det kan være, vi skulle sige, at Franke han sidder faktisk også ude i teknikken og græder lige nu, fordi han ikke får lov til at være med i interviewet. Så det knaser lidt, så fordi han snot løber ned over knapperne. Det var han meget, meget ked af. Så I mødtes altså på en højskole. Ja. 4 mennesker. 4 unge mennesker. Og så importerede I Frank til banen. Så importerede Frank til bandet. Okay. Og så blev I altså enige om, at I skulle spille dødsmetal. Nej, det var vi blevet enige om på forhånd. Det var fordi, vi havde alle sammen hørt i forvejen. Hvorfor blev det lige det? Altså, jeg mener, dødsmetal er vel... det er jo ikke ligefrem det, som haver hitlisterne, kan man sige. Det er måske... Det er mere det her Metallica-agtige og hvad de ellers sidder. Det er jo ikke dødsmetal, som er den helt store salgsvare. Eller er det? Nej, det er det helt sikkert ikke. Det Det er ikke i Danmark. Jamen, Metallica kan bare gå hen og blive kommercielt. De gør det kun for pengenes skyld nu, ikke? Altså. Det er fordi andet er det mere kompromisløst, og hvis man har lyst til at lave noget kompromisløs musik, så er det sidst den genre, man kan skære ind, ikke? Hvis man hører sådan noget i forvejen. Eller har relationer i den retning, så tjek. Okay. Så det var simpelthen det, I blev nødt til at gøre? Altså, vi tænker nok lidt mere over stilart, da vi blev dannet og spillede præcis det. Jeg tror da faktisk, vi tænker lidt mindre over det nu. Nu spiller vi sgu bare. Egentlig. Okay. Eller hvad? Jo. Ja. Jeg siger ja. Men jeg har et cover liggende her for jeres nye plade. Det er rigtigt. I har jo... Det der ikke vores. Nå, Jo, det er faktisk godt. I har jo faktisk lavet en plade. Det har vi faktisk. Ja. Og er I glade for den? Ja. Vi er nok faktisk rigtig glade for den et eller andet sted. Det er nok dem, der er mest glade for den i hvert fald. Ja, vi er Okay. faktisk nok rigtig stolte af den et sted. Ja. Selvfølgelig er der nogle småting, man kunne have gjort bedre, men... Altså, Fortæl andre lidt, kunne have gjort det bedre i hvert fald. fortæl lidt om produktionen af den plade her. Hvordan bliver man enige om, at nu skal man i studiet? Hvordan får man penge til at gå i studiet og lave en plade? Der kommer der en dum stodder og smider nogle penge op i røven på dig og siger, nu skal du lave en plade. Ja, altså det var Så en hvad masse, udgiven? det kom af en masse spillejobs, og så et nystartet pladeselskab, som havde hørt os og synes at han kunne se, at der var mere i det, end bare det, at vi stod i øvelokalet og kunne lave en masse spillejobs, ikke? Og så satte han nogle penge på det og smed nogle penge i det, ikke? Og så går man i studiet, laver pladen, og så, Godnat og sov godt. ja, så er det faktisk det. Okay. Der er ikke så meget i at lave selve pladen. Det er nærmere det der for at lave alt andet ud over det, ikke? Altså numrene er jo stort set lavet, inden man går i studiet næsten, ikke? Det er de jo faktisk, Ja. ikke? Ja. Og til spillejobs også. Ja. Ja, jo. Men altså nu kan man jo så kalde... skal jeg kalde jer amatør, eller skal jeg kalde jer for professionel band? Halvprofessionel. Ja, altså vi får da penge for det, men vi lever jo ikke af det. Nej. Så det styrer du sgu selv. Men så hører man så i band som for eksempel Metallica. De går i studiet, og så er de 3 år om at indspille en plade. Jamen, nu har de også råd til en væsentlig flere stoffer, end vi har, så det tager det længere tid for dem. Ja. Det er klart. Men hvor lang tid er I om at indspille sådan et album her? 10 dage. 10 dage. 10 dage. 2 dage, så 2 dage til at mixe, eller 3, eller hvor meget var det? Ja. 2, ja. Så det vil sige, det er hårdt arbejde. Det er fandme hårdt arbejde. Det er, Vi var sammen 24 timer i døgnet de der 10 dage der. Det var sgu, det var hårdt. Ja. det var lærerigt. Det var fandme. Men altså, der er kommet et godt produkt ud af det. Det må man sige. Og jeg synes, vi skal høre lidt af musikken. Det synes vi også. Jo. I
Det var så musik for jeres nye plade. Hvad hørte vi? Vi hørte Animals Fleisure. Som handler om, at i de gamle dage, der var det meget nemmere, det der med forholdet mænd og kvinder imellem, fordi der var det hele ikke lige så, kan man sige, så latterligt, som det er nu med, at kvinderne skal have ligeberettigelse, og det lyder selvfølgelig lidt hårdt der. Ja. Men altså, kvinderne havde taget på manden på en anden måde dengang. Okay. Eller var det omvendt? Nej, men det var faktisk sådan, fordi der brugte hun sit køn, og det hun var kvinde til at få os til at gøre det, vi ville. Altså, og der var det ikke en synd. Lave mad og føde drengebørn, altså. Ja, for eksempel sådan nogle ting, og så gik vi så ud og råbe på noget land, og så blev hun glad, fordi så kunne hun få nogle fede smykker, hvad ved jeg, hvis jeg fra en gytter, eller hvad helvede. Okay. Undskyld. Okay. Nej, men og nu er det jo blevet sådan noget, at nu skal kvinderne jo have lov til at gøre det, hvad det passer, men de skal også være mænd, ikke? Altså, han er faktisk den der kønsløshed, der er kommet. Okay. Det er faktisk noget, vi meget synger om, tror jeg. Der skal nok være nogle mennesker, som vil sige, at det kan godt være lidt svært at høre, hvad der bliver sunget. Jamen det er jo fordi stemmen her er et instrument, der skal være med til at udgive nogle følelser, kan man sige, udtrykke nogle følelser. Så hvis de gerne vil vide, hvad fanden det er for nogle følelser, han udtrykker, hvis de skulle være så tungnemme, så de kan høre det på musikken, så kunne de jo læse teksterne, så de kan få den der lidt mere digteriske side af sagen med. Okay. Okay. Men det er hvad er det der skiller sig ud ved den genre musik I spiller, altså dødsmetal? Det er vel mere end bare man siger dødsmetal. Ja, det er det jo som sagt, fordi nu har vi jo sådan set det vi vil kalde mange elementer indblandet i vores musik. Faktisk bliver vi nogle gange tilsvinet i anmeldelser, fordi de synes vi spiller for mange stilarter. Eller ikke tilsvinet, men folk synes at det er lidt sært, at vi ikke bare kan holde os et sted. Men det der kendetegner det er at det er sådan noget mere grumt, altså det er nogle lidt mere vrede følelser der kommer ud. Sådan en art postmodernistisk punk eller hvad fanden ved jeg. Okay. Ja, det er fedt, ikke? Det er store ord. Men hvad, altså, hvis man sådan skal se på den rene tekniske side af sagen, altså, hvordan, det skal helst gå lidt hurtigt, det skal helst lyde lidt... Nu er vores plade faktisk en ret sløv, egentlig. Ja. Den er faktisk tung. Vi kan faktisk bedst lide at være tunge, så... Okay. Det der med at spille hurtigt og bare larme, altså, det hører fortsat til. Det er sådan en stadie, alle metalbands, de simpelthen bare skal igennem. Altså. Fordi det er også sjovt, altså hver ting til sin tid. Det er der, hvor man ikke er så dygtig til at spille, ikke? Så er man nødt til at spille noget, der larmer lidt, så det gemmer lidt af det grimme, ikke? Ja. Så får noget tryk på, mand. Knald derude, ja. Men nu er jeres plade så kommet, men det er jo ikke lige sådan en, når man går ned i Føtex, så står den jo ikke på hylderne dernede. Ja, den står i Fona. Og nogle Kvickly-butikker. Okay. Og så ellers i den almindelige lokale pladepusher, man har, som specialiserer sig i at spille sære stilarter. Alle byer, Kalundborg som mulig undtagelse, har vel sådan set sådan en pladebiks for folk, der går ned og købe hver obskur stilart, når man sidder og hygger sig og jerk off til derhjemme. Ja. Hvad forventer I af den plade her, nu den er kommet ud? En masse penge. Altså. Vi forventer, at vi viser, at det der det er en af de bedre debutplader, den her genre i Danmark, så vi faktisk er lidt bedre end alle de andre. Lidt hårdere, lidt mere ro, og lidt sejere, og lidt klogere, og bare generelt bedre. Okay. Hvordan har pressen taget imod den? Altså den jeg har ikke så meget anmeldelse nu. Vi har fået en anmeldelse, den var okay. Okay. Har vi fået andre? Nej, men vi har kun hørt positivt om den. Der er ikke nogen, der tør andet. Nej, det er det. Hvad med publikum? De er jo ellevilde. Den sælger, altså, jeg tror nok, så vidt jeg ved, så det er vist nok første gang debutplade den der genre, den har solgt så meget hjemme på så kort tid, så det er vist okay. Okay. Vist? Ja, det er vist okay. Okay. I er jo ikke et nyt band. I har jo været samlet noget tid. Så det vil sige, at folk må jo også kende Compulsory for andet end bare den plade her. Ja. Det gør de også. Altså, det er så tit, så ved folk godt, at vi har været der, selvom vi ikke har spillet, for eksempel, hvis vi er ude til en koncert med nogle andre mennesker. Så ja, de kender os godt. Ja. Det var musik, det du mente. Kan det være derfor, at nu du siger, at den plade her, den sælger så godt? Ja. Yeah. Er det simpelthen, fordi folk kender det kan det sagtens være. Og I har leveret nogle gode live shows før her? Vi sparker røv på scenen, ikke? Så er det jo klart, så kører man pladen. Ikke? Okay. Så tror også, at vores demobånd kunne folk også generelt godt lide. Altså, så, ja. Ja. Og så er det nyt herhjemme, ikke? Altså. Vi spiller ikke den der, altså det er meget sådan populært at spille sådan noget svensker og skandinavisk dødsmetal herhjemme, som der bare er lige ud af landet meget røvkedeligt. Så vi lyder sådan lidt mere amerikansk og lidt mere hardcore-agtigt. Det tror jeg er en meget fed ting. Okay. Vi skal høre noget mere musik nu fra jeres plade, og så lad os snakke lidt videre bagefter om lidt tema i jeres musik.
Et nummer, der hedder Spare Me, Prepare Me for jeres nye plade. Ja. Yeah. Og hvad drejer det så i øvrigt om? Jamen noget, der optager os meget. Altså, når vi ikke synger om kvinder og vold, jamen, så synger vi jo om stoffer. Okay. Og er det fordi, I er for eller imod? Altså, vi har ikke noget imod dem. Vi Ja, gør det jo ikke ja. selv, jo, personligt. Altså, det er jo, altså, men altså, det er jo en del af den hverdag, vi lever i nu. Altså, sådan er det jo bare. Altså, det hører både med til techno, det hører med til vores musikstil. Altså, det er jo alle steder. Det er jo på alle diskoteker, alle værtshuse. Ikke? Ja. Så altså, det er jo en del af den verden, vi lever i. Det følger jo åbenbart trompetbukserne, ikke? Altså, Okay. det kommer og går med det, åbenbart. Okay. Så det er, som det skal være. Har I et tema i jeres plade? Hvad handler jeres plade om? Er der et eller andet generelt? Ja, den er mandeorienteret. Meget mandeorienteret. Den er, altså, nu har vi desværre nogle af vores flyers med, men altså, det er absolut til den mandlige del af publikummet, eller til kvinder, der gerne vil besiddes. Okay. Ja. Er det noget, vi skal uddybe? Jamen, det kan vi da godt. Vi vil uddybe det. Det gør vi bare. Ja, det gør vi. Bo, du uddyber først. Nej, jeg vil ikke. Jamen, det ved jeg ikke. Det handler bare sådan om uheldige oplevelser med kvinder, og hvis det ikke handler om det, så handler det om, hvis man skal have hævn på en eller anden idiot, man har været oppe og slås med, eller whatever. Altså, det handler om sådan nogle rimelig straighte ting, bare skrevet på en lidt mere digterisk måde, som vi mænd nu kommer ud for, når vi render rundt og blamerer os ude i byen og bliver uvenner med vores kærester, og hvad vi nu ellers kommer ud for. Okay. Så det er faktisk en kærlighedsplade et eller andet sted. Et eller andet sted. Det er meget rørende, altså. Ja, det er faktisk ret smukt. Mm. Og det vil så sige, det er egne inspirations... hvad hedder sådan noget? Kun, og ikke andet. Ej, det passer ikke. Der er et nummer, der handler om at drikke sig ihjel, faktisk. Det er sådan lidt inspireret af den der film med Nicolas Cage, der hedder Live in Las Vegas. Ja. Det var det første nummer, vi hørte, Change. Ja. Men okay, vi kan jo ikke udelukke det. Nej, det er vi arbejder sammen på sådan en. Okay. Men det vil sige, altså det er jeres egen oplevelse, jeres egen liv og sådan noget, I skriver jeres musik. Det er også episk fortalt over sådan et kan man sige, det resumerer nogle oplevelser, så sat sammen i en, ikke? Hvad man nu ellers skal huske for sådan en druktur. Ja, altså, det er det. Og smuk glimt. Præcis. Nu skal der ikke være nogen hemmelighed, at jeg er måske ikke den, som ved allermest om den her type musik. Og normalt, når jeg laver interviews, så kan jeg godt lide at finde nogle sammenligninger med en eller anden kunstner, hvem man kan sammenligne det med. Hvis I nu skulle sammenligne jer med et band, som I var helt sikre på, jeg kendte, hvem skulle det så være? Så kan vi ikke finde på det. Altså, det eneste, vi kan finde på, det er vel sådan noget Slayer, måske. Ja, Slayer. Den kender du nok. Ja. Ja, det er vist det. Og alligevel, så det lyder ikke sådan så overbevisende, som om det, I vil helst ikke sammenlignes med nogen. Nej. Altså er compulsory. Vi viser simpelthen brud af alle de slags musik, vi godt kan lide inden for den hårde genre. Mm. Så ja. Okay. Hvad altså nu har vi snakket om den tekstmæssige side af sagen. Det er jeres egne oplevelser og så videre. Hvad med det musiske side af sagen? Hvad lader I inspirere af? Jamen det er så igen det der med alle mulige bands og alle mulige ting, vi hører, og det er ikke kun nødvendigvis metal, altså. Det er så bredt, altså. Vi er jo 5 forskellige mennesker, ikke? Der er 5 forskellige baggrunde, ikke? Og nogen hører mere metal end andre, ikke? Og nogen hører alt mulig musik, ikke? Altså. Og derfor der kommer en masse sjove idéer, ikke? Altså, jo mere musik du lytter til, jo bredere bliver dit spektrum også i musikken, ikke? Det vil sige, at I har plads til andet end dødsmetal. Ja. Jamen, der er også et nummer på pladen, der ikke er dødsmetal. Der er masser af numre, der ikke er dødsmetal, kan man sige, men der er ikke et nummer specifikt, der selv ikke er i en rigtig hård metalgenre overhovedet. Okay. På bordet herinde i studiet, der ligger en plade med Johnny Cash. Det er rigtigt. Hvorfor gør du det? Fordi han er kanon! Han er stor. Han er fandme stor. Okay. Han holder for hårdt. Men han burde da ikke høre hjemme i dødsmetal. Det synes jeg da nok. Jeg vil nok gå på, han synger der sådan om meget de samme ting, som vi for eksempel synger. Altså uheld med kvinder og vold og stoffer, og jamen hey. Og så skal vi lige huske at sige, måske også, at vi også produceret samme producer som Slayer. Det vil jeg lige gøre opmærksom på. Okay. Skal vi høre noget Johnny Cash? Vi kunne godt tænke os at høre den der, hvad hedder den? Delia Gun hedder den. Som er den første nummer på den her plade her, der hedder American Recordings.
Ja. Og den handler sådan set også om sådan en rimelig uheldig oplevelse med en kvinde, kan man sige. Ja. Okay. Men som man så får... Uheldig, den bliver jo Han får ryddet op i det, altså. Han får ryddet op i det. Han får talt hende til rette, Det gør han sige, ikke? Det må man sige. Han tager sig sammen. Ja. Det gør han. Okay. Han er sådan en mand. Delia, oh Delia, Delia all my life. If I hadn't shot poor Delia, I'd have had her for my wife. Delia's gone, one more round, Delia's gone. I went up to Memphis and I met Delia there. Found her in her parlor and I tied her to her chair. Delia's gone, one more round, Delia's gone. She was low down and trifling, and she was cold and mean. Kind of evil make me want to grab my submachine. Delia's gone, one more round, Delia's gone. First time I shot her in the side. Hard to watch her suffer, but with the second shot she died. Delia's gone, one more round, Delia's gone. But jailer, oh jailer, jailer, I can't sleep, 'cause all around my bedside I hear the patter of Delia's feet. Delia's gone, one more round, Delia's gone. So if your woman's devilish, you can let her run, or you can bring her down and do her like Delia got done. Delia's gone, one more round, Delia's gone. Delia's gone, one more round, Delia's gone. Det var så Johnny Cash. Det var god gamle Johnny. Man må sige, at han skiller sig lidt ud for det andet musik, vi har hørt i dag. Det Måske ikke tekstmæssigt, men så musikmæssigt. Heller ikke stemningsmæssigt. Jamen det er, når han har ikke distortion på sin guitar. Jamen, han spiller guitar. Det må vi så fast i. Det gør han. Okay. Men altså, jeg synes da faktisk, at det er da sådan, det hører nogle samme stemninger, ikke? Ja. Nu dystert og mørkt og lidt vredt. Og, ja. Okay. Bredt. Nu, Ja, okay. nu er jeres plade her, som jeg siger, det er måske svært at finde nogle sammenligninger, fordi I gerne vil være jer selv. Spiller I kun jeres eget musik? Ja. Faktisk. I har selv skrevet alt, produceret alt. Alt. Selv, ja. Men vi spiller nok måske snart et cover nu. Okay. Ja. Fordi nu er I simpelthen løbet tør for idéer? Eller sådan? Nej, simpelthen fordi overhovedet det er en ikke. tribute til et undervurderet band, altså simpelthen. Ja. Okay. Som vi for det synes virkelig, at der skulle være nogle flere danskere, der hører dem, så dem må vi hellere lave et nummer med. De findes desværre ikke mere. Okay. Men hvad er det så for et covernummer? Det er et band, der hedder Carnivore. Nogle af jer kender måske et band, der hedder Typo Negative. Jeg ved ikke, om det siger dig noget. Jo. Ja, han spillede før han blev sådan en bus og spillede sådan noget mix pop pige musik. Mhm. Så spillede han med i et band, der hedder Carnivore, som var sådan lidt mere ekstremt.
Det her, det bliver altså så et nummer, som I vil tage op i løbet af en overskuelig fremtid. Det må man sige. Og så vil I så lave jeres bud på, hvordan den her den skal trykkes af. Simpelthen. Ja. Og det bliver jo altså så i endnu en gang i dødsmetal-stil, kan man sige. Ja, nu er det her jo ikke et dødsmetalplade. Det er jo sådan en... han har sådan en metal-hardcore baggrund. Når jeg siger hardcore, så er det sådan en slags 80'er post-punk. Mm-hmm. Der kom hovedsageligt fra New York og deromkring, som er sådan en metallisk orienteret punk. Mm-hmm. Og det er sådan lidt ved den stil, han spiller. Og så vi også spiller i nogle af vores numre. Jeg kan godt tænke mig, at vi gik sådan lidt ind i det her heavy metal. Fordi det er jo mange ting. Det er vel ikke bare... Det er jo ikke heavy ligesom... metal, det er jo den brede betegnelse, sådan så at fru Sørensen også fatter, hvad det er, vi snakker om. Ja. Sådan som med det samme ved, det er også Osborn, der står og bider hovedet nogle duer, ikke? Okay. Så hun fik først tænke mere over det. Ja. Okay. Men hvad er det? Hvad er heavy metal? Det er 1000 små genrer. Altså, før i tiden var det sådan nogle, der var det også mange små genrer, men nu er det blevet sådan en stor hybrid, så folk de bare løber alle vejen fra et eller andet punk-agtigt til over et eller andet progressivt teknisk ting over til et eller andet larmende black metal op fra Norge, hvor de brænder stavkirker, mens de påkalder to af satan, altså i en stor kørepærving. Mm. Og det er vel sådan set heavy metal alt sammen, ikke? Mm. Altså Korn er heavy metal, og Metallica er heavy metal, og Slayer er heavy metal, og Napalm Death er heavy metal, og der er ikke nogen af dem, der lyder ens. Okay. For at sige det vildt. De spiller hver deres lille undergenre, ikke? Det er som rock. Rock er jo også en hvid. Altså, Yeah. det er også bredt, ikke? Ja. Er der så sådan en er der sådan en uskreven regel i branchen, i heavy-branchen om, hvornår man kan tillade sig at kalde sig for et heavy-band? Altså, hvad skal der til for, at man kan sige, at man er et heavy-band og ikke bare et rock-band? Du kan for eksempel være jyde, lige en bøsse, og så spille Pretty Mates, så må du også godt kalde det heavy metal. Det vil så sige, bare hvis det ikke er nogen uskrevne regler. Men det vil sige, Pretty Mates kalder sig jo faktisk for et heavy-band. Jamen, det er de vel så. Det er det, vi kalder heavy metal. Det er nok heavy metal. Det. Ligesom Iron Maiden, det er nok en inkarnation af heavy metal, tror jeg. Sådan noget pudelpunk, ikke? Ja. Okay. Men som sagt, det kan jo ikke sige så mange gange. Nu er jeres plade kommet på gaden, og den skal I vel også ud og have præsenteret. Det skal vi. Ja. Sku. Hvad har I tænkt jer at gøre, når nu I skal ud og spille live? Tager I simpelthen bare pladen og tager ud og så spiller I den, som den lyder på pladen, eller bliver der sådan lidt ekstra ordinært under jeres shows? Der er altid et eller andet ekstraordinært under vores shows. Ja. Det må man sige. Altså, vi har jo vi har jo som regel diverse effekter og personager med til at hjælpe os live og gøre publikum lidt mere interesseret i at lytte efter musikken. Mm-hmm. For eksempel til vores pladereception havde vi sådan et event, der foregik med den kendte pornolæser og hans kæreste Trine, der er skandinavisk mester i strip. De kommer og hjælper sådan danser lidt under numrene og så videre. Okay. Det var jo dejligt. Det var hyggeligt. Det var rart. Ja. Det er svært at koncentrere sig. Ja. Men det vil sige, at det her med at stå og bide hovedet af duerne, eller kaste kaniner ud til folk, så de kan jogge lidt på dem, det er ikke noget... Vi foretrækker heller at hive en pige op fra publikum, og så bede hende om at blive barberet live. Ja. Det Altså, vi. Danne, det Så- hører Norge og Sverige til. Ja, det gør de op i Norge. De er ikke blevet klogere, end det var her i 80'erne nemlig. Så. Okay. Men der er vel generelt sådan ret godt, eller det må der vel næsten være, ret godt tryk på til sådan en koncert her. Jo, at man kan godt blive lidt svedig. Ja. Ja. Og der er energi i det, ikke? Og der er smæk på fra start til slut, ikke? Ja. Det skal det være det, der skal være. Der er nogle danske bands, der bare stiller sig op og hænger håret ned i panden, og så står der bare og spiller og rører sig ud af flækken. Og sygt at høre på. Og se på, for den sags skyld. Der skal være en eller anden energi op fra bandet af, som også gør, at publikum føler sig fristet til at gå lidt amok. Ja. Musikken er jo meget energisk, og hvis du skal have den energi ud af musikken, som får publikum med, så er du nødt til at være 100% inden det, du laver, ikke? Og også være med på scenen, ikke? Det hjælper ikke noget, folk bare står og glor og spiller, altså skide tekniske. Så er det, Det sælger de sgu ikke en skid af. så er det sgu heller ikke sjovt, altså. Så står man over i baren og drikker bare, ikke? Jeg har en gang for mange år siden i vores lokale ungdomsskole her i byen hørt det, man nok må betegne som værende sådan et lokalt svar på en dødsmetal-koncert. Og det, jeg var allermest imponeret over, det var trommeslageren. Og det er jo dig, Bo. Du er jo trommeslager i det her band her. Ja. The crowd goes wild. Jeg er meget imponeret over, er det ikke ufatteligt hårdt? Fordi det går så stærkt, og det er 10 minutter lange numre, og det er bare du hele tiden. Jamen, nu har vi ikke kortet vores nummer ned. Altså, Hvis et nummer ikke kan holde efter 3-4 minutter, så skal det altså, så er skal det det noget skæres lort. ned, ikke? Men altså det, jeg vil sige sådan, jo bedre ens teknik er, jo bedre altså musiker man er, altså jo lettere er det at spille, ikke? Altså, hvis du har en lorteteknik, altså, så skal du bruge alt for meget energi på at spille, ikke? Og så er man altså hurtigt flad, ikke? Ja. Og så går der 4 numre, der er fede, ikke? Og så de sidste 6, 7, 8 numre, ikke? Altså, det er bare lort, altså. Ja. Så det er et spørgsmål om at øve en masse ting op, ikke? Så det sidder 100%, ikke? Og Så er det en masse stimuli. ja, og så bare gå til den, ikke? Ja.
Okay. Men nu I et halvprofessionelt band, som I siger. Det vil sige, at nu er man sej, nu kan man ting. Så behøver man vel ikke at øve mere. Og sådan noget. Det er vel fuldstændig ligegyldigt. Altså, jeg har da ikke de store illusioner om mine egne evner, så jeg skal da helt sikkert øve i hvert fald. Okay. Og jeg behøver selvfølgelig ikke øve. Ja, men Bo han ikke øve. Det er ikke nødvendigt. Det du kan simpelthen. Så det vil sige, altså, I har sådan noget med, at I mødes en gang imellem? Og så 3 gange om ugen. 3 gange om ugen? Optimalt 3 gange om ugen. Det er sgu ikke lige sådan, det kører lige for tiden. Sådan helt Nej, men det skal vi jo ikke. Det lyder meget godt, ja. Ja. Men altså, hvis man skal være med, og man ikke skal jordes af andre musikere, så er man sgu nødt til at øve hver dag. Altså, danske bands er også, selvom mange af de andre bands, han flår på bøsser. Ja, så er de sgu, altså, det er sgu alvorlige mennesker, det er nogen, der går op i det. Compulsory, det er et seriøst projekt. Det skal det være for at kunne lave sådan noget musik i Danmark i det hele taget, eller i det hele taget. Du skal sgu op i det, og så kan det sgu være lige meget. Ja. Så skal man høre det. Og det er det, I har lyst til? Det er selvfølgelig. Ja. Conquers all.
Hvad med udlandet? Altså, hvordan... vi har snakket om, at det er jo ikke den genre, som sælger allermest i Danmark. Hvor er det rigtig store marked? Hvor er det rigtig store... Skal vi være i Europa, så sådan nogle steder som Tyskland og Holland, for eksempel. Der går det. De går helt amok til sådan noget musik, ikke? Og i Østen, kan man komme i Østen, så er man bare i kridthuset. Ja. For der går de helt banjo. Okay. Men jamen altså, i udlandet i det hele taget, det sælger meget nemmere der, fordi det udlandet jo selvfølgelig er større end Danmark, så det siger sig selv. Men er det noget, I har ambitioner om? Helt sikkert. Altså, ideen er jo så lige nu, at den er vist nok udkommet i Europa, eller er ved at udkomme i Europa i det hele taget, ikke? Og så er det så meningen, at vores pladselskab vil prøve at få en eller anden deal i USA også. USA og så også Japan måske. Japan er det svært, man kommer ind der, så er man også garanteret et eller andet minimumsalg, som er way beyond danske salgstal. Okay. Så det vil sige, at I er altså meget, meget ambitiøse omkring det her. Det virker jo også til. Så ambitiøse, man nu kan. Altså selvfølgelig, ja. Vi er godt klar over, at vi ikke kommer op på Aqua, men altså, så havde vi nok spillet den slags musik, hvis vi ville det. Ja. Nu skal der jo ikke være nogen hemmelighed af vores tekniker, der sidder derude. Frank, som vi jo også har nævnt tidligere, det er jeres lead-guitarist. Det er simpelthen, han er simpelthen vores guitarist. Ja. Han er bare kongen. Ja, okay. Han har jo fortalt meget... Ja, det er sikkert løgn. Løgn. Jeg ved, han lyver. Han har fortalt meget omkring jeres projekter og så videre. Og det, som jeg synes, jeg vil sige, jeg blev mest målløs over, det var noget Piet van Deurs. Ja, det er rigtigt. Hvad er nu det for noget? Piet van Deur og Compulsory. Det passer da meget godt, ikke? Jo. Er det ikke sådan, det går sådan hold i hånd? Lyder det ikke sådan ligesom med fod og hose? Altså, han er helt nede på jorden, og det kan man også høre på vores plade, det er vi jo også, altså. Han farer jo ikke over stok og sten, og vi sidder jo også stort stille, når vi spiller, ikke? Nej, hvad er det med Piet van Deurs? Det er, vi har lavet sådan en heavy metal intro. Sådan en rigtig heavy metal intro, er det ikke? Jo. Den er faktisk til langt hårdt hullet kopper. Det er den sgu. Sådan har vi lavet, som vi bruger live, ikke? Og så er der en eller anden, der så synes, det lyder faktisk ret fedt. Ja. Og hun laver selvfølgelig sådan et program med Piet van Deur. Så hun kunne da godt tænke sig, at vi lige prøvede at lave sådan en indspilning, og så hvis hun synes, det var fedt, hvad hun nok gør, så ville hun da gerne bruge det som kendingsmelodi til et Piet van Deurs program, der skulle handle om, jeg kan sgu ikke huske, hvad det skulle handle om. Vikinger. Ja, et eller andet, nogen rendte rundt i nogle bunjer og slog hinanden i hovedet nogle svære, altså, jeg ved det ikke. Okay. Så ja, okay. For dengang mænd var mænd og så videre. Og skydevåben var ikke noget, der var opfundet endnu. Nej. Hvad med fremtiden? Hvad skal der ske? Hvad er Compulsory om 5-10 år? Der har vi fået flere Grammy og fast inventar på festivalen. Okay. Der ligger vi på en eller anden strand, smurt i en drink, så halvnøgne piger og hygger os. Simpelthen. Jeg kan godt tænke mig at vide, eller bede om her til allersidst, og fortæl mig, hvorfor skal jeg gå ud og investere i Compulsory-pladen frem for den nye Pretty Mates, hvis der nu måtte være sådan en? Men det er jo fordi, at overskud for den plade, det går virkelig til et godt formål. Altså. Også. Det går til fuldstændig meningsløs struktur. med efterfølgende vold og slagsmål. Så. Nej, det er med kvinder. Fordi den er federe end alle de andre plader, fordi den er større end også, end det alle andre danskere laver, fordi den generelt er grummere og sejere og mere ægte. Så det var det der påtaget heavy metal pjat, som de fleste andre danskere går og foretager sig. Okay, Pretty Mates er nok så latterlig i virkeligheden også, som de ser ud på billeder. Så det er så respekt okay for dem, ikke? Ja. Altså, vi klæder os jo ikke ud, altså, når vi er ude at spille. Altså. Vi tager ikke make op på og kaster gedehovedet rundt i lokalet. Jeg tager lidt shorts nogle gange, fordi det er rimelig varmt. Ja, okay. Altså, jeg tager også langt hår på, fordi det er mere det skal jo være, altså. Ja. Men det vil altså sige, at man skal købe jeres plade, fordi... man skal da høre den, så synes man forhåbentlig, at den er grum og sej og fantastisk, at købe med den. Altså. Der er flere mennesker, som ikke hører sådan noget musik, som hører den, som bliver meget overrasket over, at det er ikke så vildt, som de egentlig troede, det ville være. Mange de sætter, når vi siger, når vi spiller dødsmetal, så tror de, det er det rene larm, ikke? Fra start til slut. Ikke? Og så bliver det virkelig overrasket over, at den er så teknisk. Det er jo varierende, der er melodier i, han synger sgu en gang imellem. Så lad det være opfordringen til vores lyttere om, og i hvert fald give Compulsory en chance. Jamen, hvis vi hører sådan en musikart, den der musikstil hele taget, så er det der bedre plade end 90% af andre danske udgivelser, det er der ingen tvivl om. Okay. Sådan er det. Så lad det være slutreplikken. Tak fordi I kom. Mange tak. Selv tak. Tak for kaffe.
looked up